De tre eksistentielle spørgsmål, som alle mennesker til alle tider har slået sig med, det er, hvem er jeg? Øh, underforstået, hvor kommer jeg fra? Ja, det er jo det, som man så får at vide omkring. Du er egentlig skabt i Guds spillet. Du er skabt med en mening. Gud har faktisk en plan med dit liv. Fint nok. Hvorfor er du her? Det er, der det er et andet eksistentielt spørgsmål. Det vil sige altså, hvad skal jeg bruge mig selv til? Hvordan skal jeg prioritere? Hvordan skal jeg sætte ind og så videre. Ja, det er jo så der at kristendom fortæller, jamen at du er skabt med alle de både naturgaver og andre ting, og så er du faktisk skabt med en mening. Og hvis du gider lytte efter hvad Gud vil med dig og spørge ham til råds, så kan du altså finde en rigtig hylde. Og det sidste spørgsmål, det er selv et spørgsmål, det er naturligvis, hvor går jeg hen, når jeg går, altså når jeg dør, ikke også? Ja, og der, og der giver det jo livet også en kolossal mening, både en alvor, at jeg skal til regnskab for mit liv, men det giver sandelig også en kolossal mening, at jeg elsker så meget af Gud, han faktisk har en plads til mig ved den himmelske fest. I vores samfund, der bygger du jo på en langt hen ad vejen din værdi på det, du gør, på det, du tjener, og ikke det, du er. Og der er det så, at Kristendommen kommer med et korrektiv, der siger, at din værdi, den udspringer primært af, hvad du er. At du er skabt i Guds billede, du er skabt som mand og kvinde, du er et Guds barn, du er værdifuld. Jeg ved godt, det løser bestemt ikke alt, hvad det hedder selvværd og selvrespekt, men det er et fundament, som så gør, at det der med, at jeg hele tiden skal skabe min værdi i kraft af, at jeg udvikler mig og hele tiden er i proces og hele tiden mere eller mindre beviser min værdi der er der en kæmpe forskel der. Det gælder om, siger man i vores samfund, at, at du skal blive til noget. Man er hele tiden i proces. Du skal hele tiden have coaching, efteruddannelse, mus al alverdens ting, som gør, at du aldrig nogensinde er færdig med noget som helst. Du er hele tiden undervejs. Og der, der bliver mennesket altså stresset. Og det syn der, ja, så kan du diskutere, stammer det fra darwinisme og fra en eller anden udviklingsteori. Det kan vi diskutere med selve darwinismen og det at vi stammer fra, fra aberne, det oplever jeg med mine konfirmanter, at det der er der altså rigtig mange, der mener, at vi stammer fra aberne. Og det går jo egentlig mennesket til bare et eller andet produkt af en eller anden udvikling, som man jo ikke rigtig ved, hvem har sat det i gang. Det synes jeg nok, at, at virkeligheden afslører, at vi ikke er sådan en flot kloner eller made Hongkong Hong Kong i dusinvis. Vi er faktisk enkeltvis nogle meget spændende, unikke skabninger. Vi har jo selv et, et handicappet barn. Vores yngste datter har Down-syndrom. Og det var bestemt et stort chok dengang, og det er det jo en stor smerte for, at hver for et hver forældre der får et handicappet barn, fordi du mister et rask, et sundt og velskabt barn, og det er da heldigvis det normale. Øh, rent teoretisk er der jo ingen chancer, uendelig få promilledel chancer, men det fik vi altså. Hun boblede i livet og, og siger jo jævnligt, far, hvor har jeg et godt liv, ikke også? Og tanken om at bo i et samfund og et land, hvor man har gjort, og man har offret hundredvis af millioner i forskningen på, som det allerførste, at få dræbt så nogen som min brit, for det var de der såkaldte mongolbørn, man gik efter først. At man så efterfølgende får metoder og undersøgelser, som gør, at du kan finde 216 andre større eller mindre handicaps og få dem dræbt. Det er en anden side af sagen. Men for mig som far at opleve at bo i et samfund, hvor man dybest set ønsker at udrydde sådan nogen som min datter, det sætter simpelthen noget bestemt noget i kog i mig. Og der mener jeg, der er det vores pligt som kirke, som kristne, at slå på store trommer og sige, at I er I klar over, hvad vi gør i øjeblikket? Det, at der er handicappet, jamen, det, det er vi jo som kristne ikke i tvivl om, jamen, det er jo en følge af syndefaldet, at, at lige så vel som ulykker, så er handicappet også en del af det. Men øh, at opleve, hvordan Gud så giver os opgaven og ansvaret for et handicappet barn, og opleve, hvordan Brit, som nu er 32 år, at hun, hun i den grad har været en velsignelse i vores liv, øh, det, det er jo forbavsende. Man kan ikke gøre noget bedre end, end at hjælpe mennesker ved at fortælle om Jesus og, og evangelisere på den måde og, og forkynde evangeliet. Fordi det er meget svært rent fornuftsmæssigt, argumentationsmæssigt, at overbevise nogen om, at du kan ikke du kan ikke bevise, at Bibelen har ret. Man kan kun, om så må sige, komme til tro på det, hvis du selv oplever, at Kristus er en levende virkelighed, at Gud, jeg kan bede til ham, at pludselig så er han der osv., og så sker der bare noget. Sørg for og finde ud af, hvad er Guds plan med dig på din arbejdsplads, i skole osv., og, og der fortæller om Jesus og være med til at bringe evangeliet til mennesker, så de bliver kristne, så, så falder deres menneskesyn også helt automatisk på plads. Og det er egentlig det, er egentlig det der skal til for, at det ikke sker.